Naturalik kalder grønlænderne deres havørn, og sådan lyder det, når den skriger mellem de barske fjelde inde i bunden af de dybe fjorde. Og sådan er den grønlandske havørns udsigt, når den svæver hen over sit islagte domæne på jagt efter bytte. Dette er en beretning om Dansk Ornitologisk Forenings havørneprojekt i Sydgrønland i sommeren 1972. Med økonomisk støtte fra flere sider, blandt andet fra Carlsbergfonden og Verdens Naturfonden, blev en ekspedition stablet på benene, sådan at man kunne lave undersøgelser over endnu en af verdens truede fuglearter. Ekspeditionen startede i Julianehåb i det sydvestlige Grønland, hvor der endnu findes en mindre havørnebestand, som synes at have gode overlevelsesbetingelser, hvis ellers fuglene kan slippe for menneskets forfølgelser. Sydvestgrønland er et af landets tættest beboede områder, hvor der foruden de traditionelle erhverv som fiskeri og fangervirksomhed, også findes det største landbrugsområde, hvor man blandt andet beskæftiger sig med fåreavl. Men det er ikke her tæt ved byen, vi kan se havørne. Vi skal langt ind i de dybe fjorde, hvor de har trukket sig ind for at være i fred for mennesker. Men vi har god tid. Vi skal være her fra juni og til august. Isen er netop brudt op. Det gælder om at sejle forsigtigt. Og selvom vi er i juni, har rybehannen stadig sin helt hvide snedragt på. Men det er også lige netop akkurat blevet sommer heroppe. Landbruget i Sydgrønland er helt baseret på fåreavl. Der findes mellem 35 og 40.000 får i området. Heste kan man ikke undvære heroppe, hvor der ingen veje er. Ekspeditionens første stoppested gav bonus. En skrigende havørn er et godt tegn. Det betyder, at der er en rede i nærheden. Og så er det bare om at finde den. Det kan være uendelig svært at finde rederne. De gamle fugle forlader den lige så snart der er fare på færde. Men der er den. Fotograferne måtte for at følge fuglenes dagligliv bygge skjul 100 meter fra reden.
Her i denne rede er der 2 unger, som ikke er ret mange dage gamle. Hunden er altid i nærheden af reden, når ungerne er så små som her. Så er det hannen, som må sørge for familiens underhold, som i denne tid for det meste består af fisk. Hun parterer byttet i små bidder og mader ungerne. Men selvom ungerne får alt, hvad de kan spise, er de ikke særlig blide ved hinanden. Kun en af ungerne overlevede i denne rede. Den lille blev hakket ihjel af den store. Mange af rederne ligger alt for tilgængelige. Det er en let sag at tømme dem for deres indhold af æg eller unger, som er i høj kurs mange steder i verden. Det er heller ikke svært at skyde de gamle fugle ned. En udstoppet havørn er der også penge i. I disse distrikter er det nok så meget foravlen, der har bragt fuglen i miskredit. Enkelte ørne tager en sjældent gang en nyfødt lam, men det har været nok til, at fuglen har været forfulgt i årevis. Heldigvis er tendensen hos en del af foravlerne nu den, at de gerne vil være med til at beskytte fuglen. Ekspeditionen besøgte flere forskellige redesteder i området, både beboede og forladte. Og man indsamlede blandt andet gylp, fjer og føderester til senere undersøgelser. Ikke langt fra fotoreden boede et andet par ørne. På afstand kunne man på visse tidspunkter af dagen se havørnen sidde på sin udkigspost og overskue begivenhederne. Ungerne i denne rede var væsentligt større. Og et ikke klækket æg lå her også.
Fåreavlen har sit centrum inde i bunden af fjordene, hvor der på beskyttede plateauer kan avles en del græs og foderkorn. Fårene går frit omkring i fjeldene hele sommeren og tages kun hjem, når de skal klippes og når lammene skal slagtes. De sidste år er der med jævne mellemrum indtruffet store katastrofer for fåreavlen heroppe. Vinteren har været ugunstig, og tusinder af får har lidt sultedøden i fjeldene. Det betyder overflod af føde for havørnen, som uden for yngletiden er en evig ådselsæder. Men det er også noget for både hunde og ravne. I juli er det højsommer i Sydgrønland. Hanrybens dragt bliver grumset. Og snesporen søger efter føde til ungerne. Hunryben har for længst fået sin camouflagedragt, så den er næsten umulig at se, når den ruger. Pilen er sprunget ud, og gråsiskenen har nu unger i sin rede. Sydgrønland er smukt, men det er fattigt på både fugle og dyreliv. Af og til støder man dog på den lille smukke Odins høne i en af de små søer med frodig vegetation. Det er for øvrigt en af de få fuglearter, som aldrig er blevet jagtet på Grønland. Det er i disse egne, vi finder Grønlands eneste skove med birketræer, der kun når en 6-7 meters højde. Og her i juli finder vi mange steder et overraskende rigt blomsterflor. I et forsøg på at filme ørne ved Ådsel, købte ekspeditionen ved flere lejligheder får og lam, som blev lagt ud på steder, der syntes passende.
Mange steder forsøgte man med ådselsudlægning, men ørnene var meget sky og kom kun i den tidlige morgentime, hvor der ikke var lys nok til at filme. Ekspeditionen havde slået lejr her lige ved siden af resterne af Erik den Rødes gård. Endnu et skjul blev stillet op og gemt på steder, hvor det ikke kunne ses. Så godt kamufleret blev det, at selv 2 amerikanske turister nede på stranden på tæt hold ikke opdagede det. Men ørnene kom ikke. Der skulle åbenbart ikke meget til at vække deres mistænksomhed. De gamle ørne ved af erfaring, at man skal omgås mennesket med varsomhed. Ravnene derimod, ja, de gik villigt på. I slutningen af juli var ekspeditionen igen tilbage ved Fotoreden. Og her fik man endelig ørnen til at gå på et udlagt ådsel, placeret ret tæt ved reden. I reden var alt i orden. Måske nok fordi dette par var på et sted, hvor der ikke tit kommer mennesker. En ting var dog forandret. Der var kun én unge i reden. Den mindste var åbenbart død. Et fænomen, man tit ser hos rovfugle. Den tilbageværende unge er vokset godt til og helt i stand til at æde selv. Den er snart fuldt befjedret, men så længe duen endnu stikker frem, er den ikke fuldt udvokset. Hunden er nu sjældent på reden ret længe af gangen. Men endnu kan den godt af og til made ungen.
Om en uges tid er ungen næsten flyvefærdig, og nu øver den sig jævnligt i flyvningens kunst med gymnastiske øvelser. Du skal have den op over, så du ikke går og jogger i den. En af ekspeditionens vigtige opgaver var at ringmærke unger, for gennem ringmærkning kan man følge dødeligheden i en bestand. Se, så hænger du der, går du ned der. Ja. Du vil lige lægge den lidt op. Ja, og lad os lægge det hen der, Claus. Så. Er du nede? Ja. Ungerne er bemærkelsesværdigt rolige under denne proces, men både næb og klør er skarpe, så det er klogt at have handsker på. De bliver helt rolige, når de får noget over hovedet. Også ungen i fotoreden skulle ringmærkes, og de gamle fugle var her blevet så vant til fotograferne, at de først fløj bort, når disse var ganske tæt ved reden. Ungen ser helt flyvefærdig ud, men prøver alligevel slet ikke på at flygte. Men det er nok alligevel ikke klogt uden handsker. Ekspeditionen ringmærkede 7 unger. Allerede en måned efter blev den første meldt død. Var det mon denne? Endnu kan vi ret hyppigt se denne stolte fugl i dette smukke landskab. Men hvor længe? Skal kommende generationer også have lov til at nyde synet af dem? Ja, så må vi passe bedre på dem, end vi hidtil har gjort.